har vi alle de her roser, som vi sælger på romantiskegaver.dk. Vi har tre forskellige størrelser roser. Det er ægte roser, som er belagt med 24 karats guld. Vi har en rose på 15 cm. Vi har en rose på 27 cm. Og en på 35 cm. Og det er cirka mål, fordi det afhænger lidt af, hvor langt den rigtige rose ligesom er skåret af til. Vi har også to roser, som er belagt med sølv. Vi har en på 15 cm, og vi har en på ca. 27 cm. Alle roserne de er placeret i en hård trææske, hvor låget lige kan slås ned, og så har det en rigtig fin låsemekanisme her foran. Til alle roserne der medfølger et bevis, og til guldroserne er det bevis på guldets ægthed og på sølvets ægthed i kasserne med sølvroserne selvfølgelig. Og roserne, dem kan du have til at stå i en vase, eller du kan lægge dem i en vindueskarm, eller du kan rent faktisk også have dem placeret i æsken her, hvor de står rigtig fint i et display eller i en reol, eller hvor du lige præcis synes, at de passer. Så det er bare smag og behag.